Frederik Vandahl, du er lige kommet i mål. Stort tillykke med 5. pladsen. Hvordan var jeres løb derude? Jamen, det var super hårdt, og det var virkelig en vild positionskamp hen til den første stigning. Men altså super fedt at køre løbet. Der var sygt med publikum og så videre. Der er 4 af dine holdkammerater, der styrter, og en, der punkterer på et kritisk tidspunkt. Det virker som om, at det var generelt meget styrtpladet start, I fik. Ja, helt sikkert. Altså, folk det var helt hysterisk med at lægge foran, og der var sindssyg positionskamp. Og så, som jeg sagde, altså, hen mod stigningen, den var helt sindssyg. Og jeg formår at komme ind som en anden tredje position, der er sygt tilfreds med ude i højre side, og så styrter de i venstre side. Så det var virkelig kaotisk. Hvordan ender det i jeres løb, at I mister blandt andet Hindsgavl tidligt, Frederik Thomsen er syg og så videre? Ja, så Hindsgavl var en af favoritterne til at tage medalje, ikke? Så det var sådan lidt meget Hindsgavl, der skulle prøve at se, hvis vi kunne tage med en medalje. Ja. Og så at han kom ud og spille pænt tidligt, det er lidt nederen. Og så sidder jeg lidt alene i finalen, så der er ikke så meget at gøre. Men du klarer det alligevel forne med en 5. plads til følge. Meget fokus under løbet tog på, at Evenepoel han styrtede og kommer til at ligge der. Hvordan ændrer det løbet? Altså det ændrer det sygt meget. Altså jeg lå lidt derude, og så når de kørte, så tænkte jeg, at der er sgu langt nu. Altså når det er ham der italienerne og tyskerne kører, så tænkte jeg, at det er bedre at lige vente. Og så se hvis de andre kommer op, fordi jeg vidste godt, at Remgren var styrtet, så hvis han kunne komme op, så kunne Belgien ligge og føre. Og det endte som at være rigtigt, så det var heldigt. Nu har du kørt mod ham en hel sæson, og nu også her til VM, og vi har alle sammen fået lov at se ham i fuld aktion. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad han er for en fyr? Ja, men altså, han er for sindssyg. Altså, han smadrer os fuldstændig af, ikke? Altså, han styrter, kommer op, fører, og så smadrer han os alligevel på tommen af banken, ikke? Altså, det er helt sindssygt, hvor stærk han er. Men du er tilfreds med dit VM? Ja, super tilfreds. Altså, kun første år, så ikke så meget til at håbe på en medalje til næste år, ikke? Så. Stort tillykke, Frederik. Mange tak.